er et velsignelsestip, som den rige mand ikke vil fortælle dig. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Min kære brødre og søstre, vi alle sammen ved, så skal den her smukke masjid, den skal rives ned desværre. Alhamdulillah Rabbil Alamin, vi har fået et nyt sted, hvor vi kan bygge vores nye masjid, bi'idhnillahi ta'ala. Det her sted i jorden, den er 3000 kvadratmeter. Oven i det bygger vi 1000 kvadratmeter ekstra oveni. I den her nye forening, der vil være kafeterier, der vil være madrasa, der vil være musalla, der vil være kantine osv. osv. Og som I alle sammen ved, den her nye sted, det bliver en forening for alle muslimerne. Somalier, afghanere, araber. Den har ikke nogen nationalitet. Den er for os alle sammen. Derfor, mine kære brødre og søstre, vi beder jer alle sammen om at kigge i jeres lommer og tage det frem, som I kan hjælpe os med bi'idhnillah. Profeten sallallahu alaihi wa sallam, han siger en autentisk hadith: Man bana lillahi masjidan, bana Allahu lahu baytan fil jannah. Den, der bygger for Allah en masjid i den her jord, Allah subhanahu wa ta'ala, han vil bygge for ham et hus i Jannah. Og profeten sallallahu alaihi wa sallam, han siger også: Ma naqasat sadaqatun min malin. En hver sadaqa du giver, investering du giver, du vil ikke få mindre ud af det. Dine penge, de vil stige, du vil få baraka og så videre. Så inshallah ta'ala, hjælp os med det her projekt, som vi har gang i bi'idhnillahi ta'ala. Du kan hjælpe med et månedligt beløb, du kan hjælpe med et årligt beløb, du kan hjælpe med et engangsbeløb. Alt hvad du har, vi kan bruge det bi'idhnillahi ta'ala. Så vi håber inshallah ta'ala, at vi hjælper til med det her projekt bi'idhnillahi ta'ala. Fordi den her masjid, den er for jer og jeres børn og jeres børnebørn og de næste generationer bi'idhnillahi ta'ala. Så vi håber inshallah ta'ala, at vi hjælper os. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.